Erkendelse af Emil Årestrup At ikke jeg for længst har hængt mig Om hendes hals, om hendes knæ Og i mit raseri har våget Ja, hun må tro, jeg er af træ Men det er jeg på ingen måde Og giv jeg bare var af træ Men jeg er lidt moralsk, lidt dydig Og derfor egentlig et fag